Jeg skal aktivere mit kort. Jeg skal aktivere mit kort. Jeg har netop aktiveret låsene på døren. Jeg har netop aktiveret låsene på døren. Hun har netop underskrevet en ny kontrakt. Hun har netop underskrevet en ny kontrakt. Aftalen blev underskrevet i går. Aftalen blev underskrevet i går. Vores store mål er en bindende aftale. Vores store mål er en bindende aftale. Jeg er fritaget, fordi kontrakten ikke er bindende mere. Jeg er fritaget, fordi kontrakten ikke er bindende mere. Jeg fritager dig fra ansvarlighed. Jeg fritager dig fra ansvarlighed. Stor magt kræver stor ansvarlighed. Stor magt kræver stor ansvarlighed. Dronningen har ingen reel magt. Dronningen har ingen reel magt. Der er en reel risiko herfor. Der er en reel risiko herfor.